Hej. Ruller den? Nej, i dag jeg hedder Victor. Og i dag der skal vi filme mig en spændende dokumentar. Som min ven Valde, som er kameramanden. Og vi skal i Amagercentret. Det har været Amagercentret. Bare hjem. Hvad vil det ja. Tak. Amagercentret i dag, det har sgu været okay. Det var måske lidt kedeligt, nogle punkter. Men ellers synes jeg sgu, det har været okay, du ved. Vi har ikke så mange penge med, så vi kunne købe tøj og damer. Der var ikke nok damer derinde overhovedet. Men lad os komme hjem i hytten. Okay, nu er min dag fuldstændig smadret. Det er legepladsen her. Jeg har altid leget herinde. Det har jeg leget siden jeg var 8 år gammel. Fuck, om den ikke er blevet spærret inden, mand. Nej! Hvor er det irriterende, det her. Ja, hej. Hallo. Hallo? Ja, hvad laver du? Victor? Jamen bror, vi har ringet 3-4 gange nu, og du har ikke taget din mobil. Du ved. Overfør video. Overfør video, kappel. Så enkelt. Okay? Du kommer med? Det var godt. Hej lilla, hej. Du får de her penge, hvis du tager med. Det er mine, eller hvad? Kan du ikke bare tage med? Det tager højst 10 minutter. Så højst et kvarter. Det tager vildt lang tid, det er mørkt om lidt. Nej, men så skal vi skynde os, at det bliver mørkt. Ellers skal man bare tænde lyset ind i bilen. Du siger noget? Det er Mercedes. Hvad? Du tabte noget, du tabte noget. Den kiggede på dig.
Det er en meget ubehageligt menneske, det der. Det er du skal køre over det. I er så dumme, mand. For en nøjeren. Du tabte noget over vejen. Kedelig leg. Du tabte din taske. Du tabte din værdighed.